Hej, mit navn er Christian. Jeg er fysioterapeut her på Rehabiliteringscenter for Flygtninge. Og vi har lavet det her træ for at tage godt imod de nye patienter, som starter her. Det I ser, det er en masse hilsner, som tidligere patienter har skrevet. Så når man har endt et forløb her på centret, så har man mulighed for at sende en hilsen til de næste, der kommer. Det er en masse blade, som udsmykker det her træ. Og det er overvejende positive ord, oplevelser af forløbene, og det er både skrevet på dansk og på deres eget modersmål. Det er livsbekræftende og dejligt for os som behandlere at kunne kigge på det her træ og blive mindet om mange af de gode, positive forløb, vi har haft her på centret i et komplekst felt, og det er med til at skabe arbejdsglæde for os, også i hverdagen.